Det her spil, jeg skal til at forklare reglerne til nu, det er et spil, som hedder Sæt. Sæt består af 81 kort, som alle sammen er forskellige. Og kort her, det har nogle forskellige attributter, som jeg lige vil vise jer her. 3 forskellige former, 3 forskellige farver, 3 forskellige antal og 3 forskellige slags fyld. Et sæt, det består af 3 kort, hvor alle 3 enten har ens egenskaber eller forskellige egenskaber. Og egenskaberne, de er jo som før nævnt form, fyld, farve og antal. Her der ser vi et eksempel på et sæt, fordi vi har 3 kort, som har samme antal, de har samme form og de har samme farve. Det eneste, som de ikke er ens ved, det er, at de har forskellige slags fyld. Men så længe de alle sammen er forskellige, så gælder det som et sæt. Jeg har taget min assistent Mia med i dag. Mia, det vi ser her, er det et sæt? Det er et sæt, og det er det, fordi at de har samme farve, samme form og samme fyld, men at det ikke er samme antal. Ligeledes, så vil jeg gerne spørge dig, Lars. Er det et sæt, der er her? Det skal jeg sige dig. De her kort her, de er nemlig forskellige på alle måder. De har forskellige form, de har forskellige farver, de har forskellige fyld, og de har forskellige antal. Så det er altså et sæt. Hey Lars, Ja? er det her et sæt? Det her, det er ikke et sæt. Fordi kortene hverken alle sammen har ens, eller alle sammen har forskellige fyld. I spillet sæt, der er der ikke nogen tur, men der er en dealer, som blander kortene, og som lægger de 12 kort ud. Men ellers, så den første, der ser et sæt, siger sæt, og peger på de 3 kort, og den anden verificerer, at det er et ægte sæt, og så samler man det sæt op, som man har fået, og til sidst så gælder det om at være den, der har flest kort. Nu spiller vi altså. Kan du se et sæt, Mia? Sæt? Yes.